Nej, det kommer! Hej alle sammen, velkommen til den nye video. Jeg er fandme tilbage. Jeg skal sidste skoledag, så jeg tænkte bare, hvorfor ikke vlogge den? Det er en god måde at komme tilbage. Masser af hygge, masser af alkohol. Jeg skal op klokken 10 over 5 i morgen. Skal vi bare ses, når jeg vågner? Godmorgen. Klokken er... Øj, fuck, jeg knæs. Og jeg skal være en egyptisk røver. I hvert fald det, der stod på beskrivelsen. Og det kommer til at blæse rigtig meget, så jeg skal tøje endnu. Vi er pakket rugbrød, vodka og Pepsi Max. Og så henter Josh os nu. Kommer ikke ind der, Mads. Du kan techno, eller hvad? Klokken er kraftet med 20 over 6. Jeg sidder i shorts lige nu. Fuck, det er koldt. Er I klar, dreng? Nej. Jeg har ikke været før. Jeg ved ikke, hvordan man kommer ind der. Jeg tror, det er her. Så er vi ankommet hos Karoline. Hvad så, Robin? Først skal vi over på skolen. Så skal vi spille rundbold, tror jeg. Og så skal vi lave underholdning. Og så skal vi på bakken. Hvad er det for en opladning? Det er bare cola, mand. Det er bare cola. Jeg svæver. Det er bare cola. Jeg tror ikke, det er cola. Jeg sidder her med Robin og Batman. Jeg har lige kreeret en... ondskab. Ja. Et ondskabsbolle. Yeah. Hej alle sammen. Jeg har drukket 6 shots. Er der Batman? Fuck! Et varmt kostume. Just come in and touch. Let's go! Fuck, du lever op til dit navn, Beer Man, med de der Beer Man is on the way, so don't worry guys. 24 beers. I will save the day. Jeg er i Saharaen med Cocoa, Kochi, Mia som med. Klar ved den, Lisa? Nej, jeg synes det er fucking tung. Nej, come on. Hvad så med Grete? Han er også gammel der. Har du det godt med Grete på den røde cykel? Ja. Skal du se et stunt? Ja, please, ja. Hvem synes what? Det er hans egen. Nej, Adam! What the hell? Hvad sker der nu? Nej, det kommer! Til mig! Det er mig, der er paven. Nej, ja, hvad kan jeg se, hvad jeg er? Du er Marilyn Monroe eller sådan noget. Gatsby. Hvad? Gatsby. Nå, du er Gatsby. Ja, det var det, jeg sagde. Er det Elsa? Det er Elsa der. Ja, mand. Jeg har fundet min brødre. Vloggen med i dag, det er koldt nok. Hvor er det Walter White? Er det Jesse, we have to cook. Hvad er det? Hvad sker der? Vi må ikke gå ind på skolen, fordi vi har alkohol. Prøv at se en lommeløg! Der er 4 shaker i. Hvor er det en taskelakke? Buffalo! Der bliver sagt Oreo, ikke Buffalo. Nej. Det er bane 2. Vi skal spille rundbold nu. Det er bane 1, og det er bane 2. Adam, du behøver ikke at gentage alt, hvad jeg siger. Og dig, du er bøsse. Fuck dig, bro! Vi er vundet, mand! Han der, han fuck dig, mand! Klar til, vi skal på scenen. Jeg er her på scenen. Vi skal se Jesper. Vi skal se Malene. Vi skal se Stefan. Og vi skal se Stine og Kente. Eller de skal op på scenen. Der kommer nu op på scenen her. Musik. Musik. Ja. Det Musikvideo. Ja, lyset skal slå
Vi har lige været til underholdning, og nu skal vi på bakken. It's lit! Vi skal på bakken. Ikke få nok af dem her, det kan vi ikke. Ikke sommersby nu. Ja, sommersby eller øl eller hvad, drikker bare få det ned. Det vil jeg have. Skal det ned nu? Ja, tak. Ej, nu filmer jeg! Lad være med at fucking falde foran alle sammen. Det tror jeg det er et ret godt tip. Det gør jeg. Alle ved det, og jeg kan ikke lide det. Pepsi Max med alkohol! Jeg kan ikke undvære Pepsi Max. Så må velkommen til den her video. I dag skal vi Cause I wanna get it on till I die. In my throne, cause I wanna get it on till I die.